Så gør det nu, for fanden. Du kan godt nå det. Vi venter. Ja. Du symbiose, så bare den første, du kan komme til. Og jeg påner bare en af dem, okay? Der kan du se, om du kan cyclone den ene. What? MSV er god. Man, jeg kriger meget. Så MSV. Så der. Dum. Nej, han bruger også immun lort. Jeg går på hans pet. Jeg fik hans pet, nu er han nærmest. Nu kan han intet. Man, MSV er ved at dø. Altså, jeg fik ham. Man, den her video, den bliver fed. Boom! Bominator! 1,5 M. Det er det vigtigste. Do not fucking die. Film. Ja, film. Fuck, man, vi bliver måske oven. Hey, gå på ham nu. Okay, Warrior får mega oven, han gør. Nej, det gør han sgu ikke. Ikke så meget, jeg troede, han ville gøre i hvert fald. We don't know about you. Bladestorm. Godt. Vi kom. Godt, du filmede det lort her. Jeg healer lige mig selv. Good. Sådan bursting. Totally bursting. Ej, så det frygter. Det er for lort, mand. Jeg blev desorienteret. Det kridtet er på Warrior.